Start nummer 8, Ida Hormeinicke. Start nummer 9, Lena Ela Blak, konservativ på banen. Og derefter er det start nummer 10, Mette Sejbjerg Jensen. Start nummer 7, Louise Schei, sluttede omspringningen med 0 fejl, tiden 35,50. I nåede også lige at dreje ind. Jeg kunne høre ham, så det kan være, nu kommer hængsten. Det der hyggeligt. Det er så specielt. Hvor gammel er hun? Nu går din elskov. En elskovssyge,